Lisbeth, står fællesmålene under fagene, eller står de samlet et sted? Fællesmål står for 37 under fagene. Hvad er det for fag? Ja. Ja, så står de over i... Så det er i dansk over i 37. Og bruger du stadigvæk Lise Svane? Vi skal have slået løb i dag, så det får vi ikke.